Drømmer du om en kæreste? På Dating.dk er der altså flere tusind online, som har de samme drømme som dig. Opret din profil på Dating.dk. Vi har ført flest par sammen. Dating.dk. Find den store kærlighed i dag. Dag, jeg hedder Lenny Nissen. Jeg bor på Skiversvej i Odense. Jeg kunne rigtig godt tænke mig at møde en søg pige her over Dating.dk. Dag, mit navn er Lenny Nissen. Jeg kan rigtig godt lide at gå lange ture, og jeg nyder mit arbejde som bibliotekar ude på Rigsingskolen i Odense. Jeg leder efter en pige, som ligesom mig har en stor interesse for satan. Og ekstremt lange gåture langs stranden. Har du nogensinde set solnedgangen ude fra Stigø? Det er noget af det smukkeste, du kan se. Sammen med mig og satan, så går vi lige en tur derude, og så kigger vi lige på den solnedgang. Så det er bare en aftale, eller hvad? Opret din profil på Dating.dk. Vi har ført flest par sammen. Dating.dk. Find den store kærlighed i dag.